Hey, nu var det sådan, at min sidste video, der påsatte jeg dansker. Og der var lige til folk, som skrev til mig, og forholdet var fan til at anvende mit svensker i stedet. Det er faktisk, for jeg tykker det er lige til pinsomt. Mit svensker det er jo ikke perfekt. Men nu prøver vi på svensk den her gang. Jeg har præcis fået et paket. Jeg har faktisk ventet på det i snart en måned. Og jeg har præcis fået det et år. Og jeg tænkte, at jeg vil vise frem, når jeg pakker det ud. Jeg håber indtil det har fået nogle skorter, for at jeg ser, at det er kommet med DHL, og de har liksom alle hørner på paketet, I kan se med her. Alle hørner på paketet, det er lige til kross af det. Ingen farligt, mand. Vi får se, om det dør. Så jeg vil prøve at åbne den. Nu ser man faktisk her, at den redan har fået, om den har fået et tryk eller nogle ting her, det ved jeg ikke, men tapen er i hvert fald åbnet her. Ja, ja. Jeg ved ikke, hvad faren det her det er. Om det er manualen til. Jeg var chok den var. Som I sikkert ser, så tykker min kat, at han skal være med på videoen også. Ja, der er ikke grejer. Jeg får se den ene her. Den her, tror jeg, det er den. Nej, Max. Du skal ikke være med her. Skal du også på YouTube? Eller? Nej, det er jo... Nu er det lige til flere grejer. Her er grejen til at montere alle slangen til bremser. Og der findes også sådan en metalgrejer her, som man anvender til at montere slangen i. Den har vi dem. Dem er mest interesseret i. Det var faktisk dem til forår, for det er lige til anderledes. For at på min, det sæt, der man bygger på, der har man fjederen på den ene side, og så har man en dæmper, som sætter enkeltvis. Som I ser det her, her har man liksom justeringen på højden bort. Sådan har vi, så her ser han jo ud frem. Det går jo at skrive op og ned på, skal se, den her del. Og det er det, jeg tykker, der er så jævla smart ved det her. Vanligvis vil man jo, om man har det en billig coilover, så vil man skrive på den her del. Og det andet liksom, fjederen liksom er spændt og hører han jobber. På det her sæt, så det andet jeg ændrer på, det er højden på coiloveren. Jeg ændrer på, hvor mycket vægt fjederen den tager. Så på det sæt er det jævligt smart med dem her. Nu skal vi se. Den har de dæmperne på overkant. Det er bare typisk næsten som original. Men nu ser jeg faktisk her, og det er første gang jeg ser det her, jeg vidste faktisk ikke om det. Men jeg ser, at der er en højt regulering her også. Og det vidste jeg faktisk ikke. Men det er faktisk lige til samme, som, om jeg har fattet det ret, så er det på samme princip som det er frem. Det virker til, så kvaliteten på det virker helt okay. Nu det indtaler den billigste coilover, man får tag i, og man... Så tror jeg faktisk ikke, så er det jo et sæt mere af alt. Men ellers så tror jeg faktisk, så har vi jo den anden frem. Jeg tror det faktisk, som jeg har det fattet, at den her den skulle være justerbar.
Men som jeg ser det nu, så ser han ind til øget til at kan justeres. Men det er indtil heller før, at jeg behøver det. Det er jo egentlig mest, når man kører motorløb og sådan. Jeg behøver det indtil. Den tror jeg indtil, der var så mycket mere. Der er altid den anden side af borg, men annars tror jeg, det var alt. Ja. Jeg tykker også, at jeg vil vise jer lidt af det jeg har gjort med stereoen brugt i biler. Jeg tror, jeg blev klar for 1,5 måneder siden faktisk nu. Det er faktisk veldig lang tid siden, jeg blev klar med det. Jeg har ikke haft tid med liksom at filme og få fikset det sidste klart. Men nu er det klart. Før havde jeg bare en vanlig borgslåder i den ene side, og den tog så mycket plads i bilen, så jeg fik ikke plads med, specielt når jeg åkte til Danmark og sådan, så fik jeg ingen plads for vasker og sådan. Så nu har vi gjort det sådan, at jeg har en glasfiberlåder, som er monteret i venstre side. Og så har jeg, som I ser her, slutstikket er monteret på bagsiden af stolerne. Og så har jeg min glasfiberlåder, som er monteret ind i rammen på bilen herinde på bagsiden. Her er den boltet fast, så han sidder jævligt bra der. Og så lyden i den låder er helt vansinnig. Altså, det er mycket bedre ljud, og Borsen spiller mycket bedre nu, end hvad han gjorde det før. Og jeg tror, det er lige til med, at det her, den låder her, det passer bedre med den mængde af luft, som findes i den. Bilen er lige til smutsig, mand. Sådan har jeg fået monteret sommerfælgerne igen. Som I ser, så er han fortfarande vældig høj. Jeg har ikke fået coiloveren på. Faktisk så ligger han kvar i bilen. Rent til han så mycket her. Men jeg forsøger at hitte et sted, hvor vi liksom kan gå og montere det, for jeg vil gøre det selv. Jeg vil ikke have den på værkstedet og have det gjort, jeg vil gøre det selv. Som I ser, så har jeg et garage, som er vældig liten. Og så findes der ingen betongulv i den. Så det er ikke så roligt at stå ind i den og gøre det. Så jeg håber på, at jeg kan hitte et sted her, kanskje næste helg, så jeg kan få fikset coiloveren. For just nu er han jævligt høj. Specielt her frem, som I ser. Og det er kanskje ikke så farligt, men jeg tykker, han er for høj. Han får gerne komme ned, så han kommer ned på højt med hjulene, så det liksom... Det vil ikke gøre nogen ting, tykker jeg ikke. Ja, jeg tror næsten det var alt. Jeg har jo fået den svarte front på, men det ved jeg. Sen har jeg faktisk, jeg fik gjort den skorter på fælget. Om I ser her, så kanten her på det her felt, det er svart. Så det her felt, det er den som har været på rep. Og om I ser, så har de slibet bort kanten på fælget næsten. Så jeg måste ind og klokke på det før. Jeg havde en skorter sidste år, og nogen havde tappet typ 3 biter eller nogen ting på væggen, som jeg kørte på. Og det forstørte det ene af fælget en masse skit under bilen. Og nu har jeg fik fikset det felt der, og det koster det typ 2.800 eller nogen ting. Og et nyt felt koster det 2,5. Men de vil indtil forsikringen vil indtil give mig et nyt felt. De vil hellere fikse det gamle. Det er lige til dumt, mand. Så er forsikringen iblandt. Det var faktisk alt. Næste video kommer at blive med, når vi går og monterer. Jeg håber på, at det kommer at blive lige til over monteringen af coiloveren. Og vi får se, når det bliver, men jeg kommer i alle fald at lægge op en video mere, når vi har coiloveren, når vi går og monterer coiloveren, og når det liksom er klart, hvordan han kommer at se ud, som man ser før og efter. Så det var alt for den her gang. Vi synes snart igen.